Svensson. Rasmussen prøver at sende spilmand afsted. Godt løb. Han tager det der spilmand. Og Dannevang i problemer på en bold, som ikke burde give ham den, som jeg så den i første omgang. Mathias Nielsen kaster den op imod Boubacar Sané, som skal forlænge. Og han ind imod Kutjan Yasser. Og det er en afslutning med høj kvalitet. Han lige udenom AGF-målet. Godt AGF-spil det her. Det er rigtig godt AGF-spil, og så står 1-0. De får kombineret sig op igennem. Og kan så løbe ud til de mange medrejsende og fejre, at de får scoret kampens første mål. Det er Svensson. Afslutter han det samme sted, hvor som Spelman gjorde tidligere i halvleg, hvor Niklas Dannevang også havde problemer ned i det korte hjørne. Han er afgørende, hvor man ligger placeret, inden man holder den her pause, som er på et par måneder. Klubberne skal ud og tage en sponsorater i den periode. Spelman med afslutningen, den holder ikke, Dannevang, og så kommer Duncan! 2-0 til AGF. Det er Morten Duncan Rasmussen, der løber i jubler, profiterer af en målmandskoks. Ikke sparker på den første, og så tror jeg, at Dannevang kunne have pareret. Han tager lige trækket. Så Horsens ikke har mere at komme med, end det, de har kommet med i de første små 44 minutter. Jamen, så vinder AGF jo. Amini prøver udefra, og det er også et mål! Fantastiske minutter for AGF. Og han har været til at passere med de flade bolde. Mustafa Amini. Man kan jo sige, at de skulle have været ude og møde Amini, men det er langt udefra. Ulskov. Det ligger godt, den bold. Ja, det skal bare røres, så det bliver den. Morten Duncan Rasmussen, anden scoring i dag. Lige snittet. Der er noget, der skal bygges op igen. Det sker ikke med sådan en præstation, som vi har været vidne til i dag. Finn Bukkesson ikke offside, så skal der reduceres. Og det bliver der. 1-4. Indskiftet Kjartan Finn Bukkesson. Ja, det var jo også Finn Bukkesson, der lavede alle målene, da Horsens rykkede op i sidste sæson. Får det, ja, godt. Det er godt spil, og så kan få hat-tricket. Morten Rasmussen gør det til 5-1. Det er rigtig god fodbold, rigtig god fodbold. Fakta er, at de vinder med 5-1, og Morten Rasmussen med 2, måske 3 scoringer